Hej, jeg hedder Lars Petersen og er TA's afdelingschef for SDM i Aarhus. Jeg har haft det overordnede ansvar for udrulningen af de 9.833 enheder til Aarhus Kommune. Et sådan udrulningsprojekt er kæmpe logistisk arbejde, men Atea Teknisk Service har til fulde formået at løfte opgaven. I det her tilfælde er processen startet med en e-aktion, som Atea har afholdt i samarbejde med Aarhus Kommune, for at opnå den bedst mulige pris på indkøb af enheder. Klargøringsprocessen starter i Växjö i Sverige, hvor alt udstyr bliver pakket ud, teorimærket, assetmærket og installeret med image, så de er klar til brug i det øjeblik, de er blevet sat op hos brugeren. Når alle enheder er pakket og klargjort, bliver de kørt til Ateas lokation i Aarhus. Senest morgenen efter modtager vi de klargjorte enheder fra Växjö og går straks i gang med at gøre klar til det videre forløb i udrulningen. Vores teknikere fordeler alt udstyr i forhold til aftalte bestillinger, så vi er sikre på, at alle enheder ender de rigtige steder. Når bilen er klar, kører teknikerne ud på aftalte lokationer. Her bliver de mødt af en lokationsansvarlig, som tager imod os og kort briefer og godkender. Derefter starter udskiftningen. Vores dygtige teknikere er lynhurtige til at skifte enhederne, og de ansatte vil langt de fleste tilfælde kun stå uden PC i 4-5 minutter, hvorefter den nye med det samme er klar til brug. Hvis det ønskes, kan Atea tage alle de gamle enheder retur. De bliver så sendt tilbage til Växjö, hvor de bliver håndteret miljømæssigt korrekt. Atea bruger certificeret software til datasletning og fjerner alle assetmærker fra enheden. Enhederne er derefter helt tømt for gammel software og helt anonym at se på. Brugbare enheder bliver solgt videre til gode formål, mens de, der ikke kan bruges, bliver miljømæssigt korrekt skrottet. På den måde sikrer Atea dig hurtig, nem og professionel udskiftning af dine enheder, så du og dine ansatte er sikret så lidt gene som muligt.